Hvidsted Kro, en af vores allerældste kongeligt privilegerede kroer. Hvidsted Kro er bygget i 1634, så vi nærmer os jo så småt den 400-års fødselsdag. Hvidsted Kro har ikke altid ligget her i Hvidsten. De første 150 år, der lå den 8 km længere imod øst, over i den lille by Hald. Og der lå den som nærmeste nabo til kirken. Naboskabet er jo nok ikke altid det allerbedste mellem de to naboer, præsten og kromanden. For kromanden synes, at præsten blandede sig lidt for meget. Det var der måske også god grund til, for der blev jo drukket lidt rigeligt derinde på krogen ind imellem. Og der var ovenkøbet dem, der mente, at desto mere man drak, desto bedre blev man til at spille kort. Sådan hænger det jo ikke altid sammen, og så gik det jo også galt. Så spillede de koen væk, og så spillede de hesten væk, under tiden hele gården. Og så har jeg ikke nævnt de to tilfælde, hvor han også spiller konen væk. Så kan vi jo nok blive enige om, så er der brug for præstens løftede pegefinger. Hør nu lige her, kromand, nu må du lige se at få styr på det. Og da kroen har ligget derovre i over 150 år, så siger den daværende kromand, jeg flytter. Nå da, hvorfor nu det? Jo, jeg gider ikke at høre mere på den præst, og gider heller ikke at se mere på den der løftede pegefinger. Så nu pakker jeg simpelthen krogen sammen. Det er jo bindingsværk, det kan skilles af at læses på hestevogne, og det agter jeg så at gøre. Og så flytter jeg det hele 8 km over vestpå til den nye vej, der nu er blevet bygget mellem Randers og Mariager. Og netop der midt imellem de to byer, der har vi Hvidsten. Og her bliver kronen flyttet over i 1790. Og her har den så ligget siden. I 1893, der bliver den lille søn født her på kronen, og han får navnet Marius. Marius, han vokser op her på kronen, og han vokser sig op til at blive en rigtig original. En original at se på, høre på og med et hav af originale idéer. Hvad er egentlig en original? Ja, det er jo en, der skiller sig ud fra flokken, og det var lige netop, hvad Marius han gjorde, både ved sit udseende og ved de mange aktiviteter, som han havde i gang. Han var allerede i en tidlig alder pelskaldet, og det er så ikke så usædvanligt i dag, men det var det faktisk dengang, og så havde han en næse. Det var en mellemting mellem rovfugle næb og en boksertud. Og der var simpelthen ikke andre i kongeriget i Danmark, der havde sådan et ansigtsudtryk. Så det skete jo også, når at han kom ind til Randers, der var nogen, der skulle være sådan lidt humoristiske. Ham derovre, det der vidste ham kromanden ude fra Marius, eller ude fra Hvidsten Kro. Og hvis Marius han hørte det, han gik lige derovre. Jo, det er mig, og det kan jeg godt sige jer. Jeg er den største seværdighed i Hvidsten. Og så samler han på antikviteter. Og vi skal forestille os Marius på sin solide herrecykel, med den store cykelko foran, en mindre bagpå, ud forbi gårdene. Og der ligger jo et par flagmuslygter og flyder der ved husgavlen. Det kan Marius simpelthen ikke klare. Han må lige ind og spørge, ved I hvad, I har et par flager? Ja, tag du bare dem. Fint, I har måske mere, I sådan har smidt ud i tidens løb. Jo, der er der røget en del på loftet. Du må gerne gå op og kigge efter. Det gør Marius. Han skulle da cyklen 3-4 gange, inden han havde fået den gård tømt. Og slutresultatet, det bliver jo, at den hyggelige lavloftede kro her med de hyggelige lavloftede krogstuer, jamen det er et minimuseum. Der er simpelthen ikke bare fyldt, der er overfyldt med antikviteter. Og de var jo herinde, de havde håbet på, da de skulle lave filmen om Hvidsten gruppen, de kunne komme herind og lave optagelse. Det kunne de desværre ikke. Der er simpelthen for lavt til loftet, og det er noget med lys og lyd og sådan nogle ting. Så der var ikke andet at gøre. De laver storstuen og køkkenet over i Risby Filmstudierne, derovre ved København, i trokopier. Og så giver vores nuværende kromand Søren, Reiner Grasten, der laver filmen, lov til at hente nogle ting og sager herinde fra krogstuerne af, til at tage med derover i studierne, så det rigtigt kunne blive Hvidsten Kro. Og han henter tre store billads herinde fra stuerne af. Der var det ved der også, det sådan
kommer her på krogen til daglig. Vi kunne ikke se, der manglede noget. Nej, det var bare tre biler, der de var kørt med. Det siger lidt om, hvor meget det er. Marius og Gudrun. Marius blev jo også forelsket, og det er i Gudrun, der kommer ned fra Snejbjerg ved Herning, og de bliver gift i 1917, og så går Gudrun i lære herude i køkkenet ved svigermor Nicoline, og bliver uddannet til en rigtig dygtig krogmotter. Marius selv køber en cykelforretning op i den anden ende af byen, driver den i 8 år, så er vi nået frem til 1925, da dør Nicoline, og så skal de unge til at tage over. Og der vil Marius nu gerne se nogle flere gæster på krogen. Og han er heldig. Han får lavet en god aftale med hotellejer Mathisen inde fra Hotel Randers. Og han havde lavet en aftale igennem dagbladet Politikken. Der skal københavnere herover til Jylland. Og så kommer der særtog med 700-800 københavnere til Randers og omegn. Og det her med omegn, det er lige noget, der passer Marius. Han får dem også herud på krogen. Og hvordan køkkenet herude, de har bespist og mættet 700-800 københavnere, er stort set på en gang. Ja, de gjorde det. I må ikke spørge mig, hvordan. Men Marius, han gnæsede i hænderne. Det her, det kørte bare. Nu var der gang i den. Og efter lidt trange kår til at begynde med, så viser det sig også, at Marius, han er en rigtig god PR-mand. Og nu strømmer de efterhånden her til krogen. Dels for at opleve originalen, kromanden Marius, og dels for at nyde Gudruns gode mad. Så efterhånden, så kommer der også skik på økonomien, der kommer også skik på familien. De får 5 børn, 4 piger og en dreng. Og vi når frem til 1939, der skal den ældste af børnene giftes, det er Tulle, med sin forlovede Peter, og det skal jo være bryllup, der vil noget. Gudrun og Marius, de inviterer hele sognet til bryllupsfest, og i forvejen, der har Marius bygget et nyt hus til de nygifte, rødt bindingsværkshus, der ligger lige syd for Kronens parkeringsplads, og som vi stadigvæk her i Vidsten kalder for Tulles hus. Det bliver et gevaldigt bryllup. Hele sognet er inviteret, og der er 350 mennesker til bryllup. Sådan et pragtfuldt bryllup skulle de andre børn jo også have, men vi er jo i 1939. Året efter, den 9. april 1940, blev vi overfaldet af tyskerne, og så blev det jo lige pludselig en helt anden historie. Tyskerne de forlanger samarbejde. Hvis bare vi vil samarbejde og gøre sig nogenlunde ligesom de siger, så skal vi også slippe nogenlunde nemt igennem det. Og kongen og regeringen de overvejer, de kigger op, og kan se, hvordan luften er fyldt med tyske bombefly, og vi har jo hørt, hvordan det er gået i udlandet, store byer i ruiner. Så kongen og regeringen blev enige om, at vi samarbejder. Vi kæmper ned i Sønderjylland, og der får vi 16 brave unge mænd slået ihjel, men så får de også beskeden, indstille kampene, vi samarbejder. Men der er nogen, der synes, at det her, det var lige billigt nok, at vi slap omkring med det. De ville nu hellere ud og kæmpe for Gud, konge og fædreland. Og der bliver etableret et samarbejde med englænderne imod tyskerne, og de første modstandsgrupper opstår. Det er i København. De er hurtigst på aftrækkeren. De første mange modstandsgrupper det er derovre, og de får alle sammen navnet Holger Danske. Her i Jylland er vi lidt mere træde. Vi skal frem til 1942, før det sådan rigtigt bliver sat system i den jyske modstandsbevægelse. Men så får vi til gengæld også en dygtig leder i godsejer Flemming Junker oppe fra godset Overgård oppe ved Havndal. Og i 1942, der peger han på Marius Fiel, som ville være en fantastisk dygtig leder af en modstandsgruppe. Han har gang på gang vist sit sande nationale sindelag. Året efter, den 11. marts 43, banker det på krogens dør. Der står 2 mænd udenfor, der meget gerne lige vil snakke med Marius. Den ene, det er den københavnske modstandsmand Ole Geisler, og den anden, det er lederen af modstandskampen Nelly Randers, lægen Thor Petersen. Marius, kunne du tænke dig at blive leder af en modstandsgruppe? Jo, det
det kunne Marius da egentlig godt, men han vil da godt lige høre lidt om, hvad er det så lige min opgave går ud på. Jo, der kommer engelske fly ind over, de smider faldskærme ned, og i nogle af de faldskærme, der er det modstandsfolk. Det er danskere, der har været på træning derovre i England, og har fået et lynkursus i, hvordan vi saboterer tyskerne. Det synes mig også lyder spændende. Hvad skal vi med dem på kronen? I skal bare tage godt af dem i et par dage eller tre, så de lige når at akklimatisere sig, og så skal de ellers videre ud i Jylland og denne modstandsgrupper. Det synes Marius lyder spændende, men hvad var det så i de andre faldskærme? Og i de, jamen der er containere med våben og sprængstoffer. I skal ikke selv bruge det i Vestengruppen. I er en modtagergruppe, der tager imod de her ting, sørger for, at de kommer i depot, eksempelvis ude på gårdene ved landmændene, skjult derinde mellem neene. Og så den dag, hvor der er en gruppe, der får brug for det, så er I leveringsdygtige. Jamen, den er Marius der lige med på, og han vil også godt, hvor nedkastningsstedet skal være. Det skal være ude i den vildvoksende blækkerskov, som de kender ud og ind. Der ligger en gård derude, hvor sønnen Svend, han er jævnaldrende med sønnen her fra kronen Niels, og de to knejder, de har lavet røvere soldater derude i skoven. Senere, da de er blevet konfirmeret, så er de blevet jægere. Og de er heller ikke bange for at gå hen og blive overrasket af tyskerne derude. Nej, de kender også alle smutvejene. Så det bliver nedkastningspladsen, og englænderne siger, at det er den bedste modtagerplads, vi har herovre på fastlandet. Nem at finde over til, og folkene kan man stole på. Og hvad var det så lige for nogle folk, Marius har fået fat i? Ganske jævne borgere herfra, Vidsten og omegn. Ja, der er de to brødre, landmændene Jens og Andreas Stens, de to fætre, mekanikeren Johan Kær og radiomanden Niels Kær. Så er der Karitmajer Christensen, og der er ude fra Vidsten Mølle, mølleren Henning Andersen og hans lillebror, chaufføren Barn Andersen, og så lidt smut ind til Spændtrup, der skal vi have dyrlæge Jursen med. Han får en hovedopgave. Han er nemlig rigtig god at få med, for han har tilladelse af tyskerne til at køre i sin dyrlægebil både dag og nat. Så hans opgave det bliver at tage sig af de her modstandsfolk, der kommer ned ind i bilen med dem over på kronen, og her sidder de ved et veldækket bord, 10 minutter efter, at de er landet derude på pladsen, som englænderne gav navnet Mustard Point. Dyrlægen han desværre ikke til at spise med herovre, at han skal skynde sig tilbage igen over at hjælpe de andre med at tømme containerne, og hvad var det så i dem? Våben, pistoler, maskinpistoler, og der er også geværer, og så er der selvfølgelig ammunition dertil, så de kan skyde med det, og indimellem er der også sprængstoffer og medicin. Og nu får de det over i dyrlægens bil, og der er først kommet et medlem mere af gruppen, det er vognmanden af Svending derovre fra Rosted, og han holder lidt ned ad en sidevej med sin lille lastbil, og får også tingene over i den. Og så går turen ud på gården og i depot, og den dag så, hvor der er en gruppe, der får brug for det, så leverer de det tilbage igen ind til boghandleren i Randers. Og så er det lige, man spørger sig selv, Olesens boghandel i Randers, hvad er det lige, at de skal med våben og sprængstoffer? Jo, op på loftet, der laver de bogpakker, og de laver mange bogpakker. Det har tyskerne registreret. Her har vi godt nok en dygtig og driftig boghandler, men de skulle bare lige vide, hvad det var i de mange bogpakker. Våben og sprængstoffer. Og nu går de så videre ud til dem, der har brug for det. Vestegruppen, de har eksisteret i godt et halvt år. De har fået i alt 50 containere ned og 8 modstandsfolk. Og nu sidder de derude igen en oktoberaften og venter på den engelske flyver, men bliver overrasket. De er ellers klar, de har en lygte med, så de kan markere op til flyet, at der er klar bane. Ingen tysker i nærheden. Og de har også tændt de 4 lygter, 3 hvide og en rød, men det var en tysk flyver, der kom ind over. Nu er de røbet. Og nu ved I også godt, hvad der sker. Nu alarmerer han Randers kaserne, hvor tyskerne er hovedkvarter,
og måske også Mariager, hvor de også har en stor afdeling. Og derfor er det altså bare med at komme hjem af hurtigst muligt. Nej, siger de andre, det har I da helt misforstået, at den engelske flyver, den kommer jo senere. Og de blev derude. Den engelske flyver kommer, og de får tingene ud på gården og i depot. Men nu er de altså røbet, og nu skal de til at passe på. Det er på det tidspunkt her, familien Fiel får tilbudt billetter, så de kan komme med en båd, der ligger inde i Randers Havn. Den kan de komme med til Sverige og i sikkerhed. Men der ikke er billetter til hele gruppen, så vælger familien Fiel at sige nej tak, vi fortsætter det arbejde, vi er i gang med. Og så forærer de i stedet for billetterne til to jødiske familier, der så kom i sikkerhed i Sverige. Men de er røbet. Og nu venter tyskerne bare på, hvornår de skal slå til. Og de finder ud af, at det bedste tidspunkt, hvor de kan tage flest på én gang, det må være på gruppens etårs oprettelsesdag. Så de kommer den 11. marts 1944 og slår til på krogen og tager i alt 14 ud af de 16 medlemmer. De bliver nu sendt til arresten i Aarhus og videre derfra til Horserødlejren. Og der har de det rimelig godt, håber på, at de kan få lov til at blive der, til krigen er forbi. Det kan de ikke. De skal videre i Vestre Fængsel og i krigsretten. Og det er på et tidspunkt, hvor vi har lavet rigtig meget sabotage mod tyskerne, Hitler og rasende. Han har givet doktor Best besked om, nu skal du sørge for at få orden på det deroppe i Danmark. Og kan det ikke ske på andre måder, så er det henrettelser. Der kommer Visninggruppen for skidt tidspunkt. Og det ender jo også med, at 8 af dem bliver dødsdømt, og de 6 tysk koncentrationslejre. De, der kommer i tysk koncentrationslejre, kommer hjem igen, alle sammen efter et halvt år, men de er mærket for livet. De dødsdømte, et stykke papir i hånden, skriv jeres sidste brev hjem, og det skal gå tjep. I skal henrettes i morgen tidlig klokken 4. De får skrevet nogle flotte breve, og de bliver afleveret, og så går turen ud til Røvangen, hvor de bliver henrettet ved pælene der, 2 og 3 af gangen. Og de 2 sidste, det er Marius og sønnen Niels, og der kan vi godt læse i ansigtet på Marius' ansigt, at det her det er noget forfærdeligt noget, han har viklet dem ud i. Den gik jo alligevel ikke. Og han kigger over på sin søn Niels ved siden af, ja, det var mig, der fik dig med i det her. Så lyder skuddene. Og på det tidspunkt er filmen forbi, men virkeligheden den fortsætter lige lidt endnu. Efterfølgende, der bliver de 8 kuglet ned derovre i Ryvangen. Men lidt tysk grundighed er der alligevel med i det, for der bliver sat en sodavandsflaske ned ved hver gravsted med en navneseddel. Og det var godt. Så kunne man grave dem op igen efter krigen, hvis det ønskes. Og det gør det. Ud af de 197, der er begravet i Ryvangen, ønskes cirka halvdelen gravet op igen efter krigen og genbegravet derhjemme. Imellem dem er Visninggruppen. De bliver gravet op 2,5 måneder efter krigens afslutning, den 16. juli 1945. Og efter de kommer i hver sin kiste. Og så er der en rigtig flot minderhøjtidlighed og bisættelse i Grundtvigskirken i København, og derefter bliver de brændt. Så kommer der efterfølgende 8 urner med deres aske til Randers Banegård, og derfra går turen så videre i en smuk pyntet bil ud til Hvidsten. Da de kommer her til Hvidsten, der er den første bygning lige ved bygrænsen Hvidsten Gamle Skole. Der standser bilen med urnerne op, for at give plads til 6 hvidklædte piger fra 6. og 7. klasse, som nu går ud foran bilen hver med deres blomsterkurv, og så strøger de blomster foran bilen med urnerne hele vejen op igennem Hvidsten, op til kroen, og yderligere 100 meter længere, der ligger den lille mindelund, der er de 8 begravet.